pink, og den anden fik jeg købte den for min egen penge. Så det var den, jeg købte for min egen penge. Jeg synes, den har lidt grøn farve. Og så synes jeg også, den er lidt for hård. Ja. Men den kan rulle sådan lidt. Det kan min slim nogle gange. Det kan min anden slim også derovre. Jeg har min værelse og rulle, så jeg ikke kan filme der. De larmer nedenunder, så kan jeg heller ikke filme der, så filmer jeg bare her på trappen. Hvis I har set den anden video, jeg lavede med slim, hvor jeg blandt dem sammen, så vil jeg gerne gå ned og kigge på den. Den ligger inde på min kanal et eller andet sted. Så nu har jeg den her, det kan godt være lidt fedt. Det er sådan en, man laver selv, hvor at I må lige stå her. Ja, så går jeg lige ned og kigger en gang. Jeg kunne desværre ikke finde den, så... Men jeg tror nok, det var først... Der skriver man sådan noget pulver op, når man skal lave den her. Så hælder man den ned i, og så putter man 60 ml i af vand. Og så ryster man den i 30 sekunder. Og så skal den stå i 10 minutter. Og så skal man lege med den, eller er det bare sådan en klistret slim. Så jeg legede, men jeg havde virkelig fedtede fingre, men jeg fik det af, fordi jeg legede med den så god. Den er virkelig god, nice, men den kan ikke sige sådan, klik nu, den der. Måske hvis det larmer dernede, det er bare vores kælder. Men den er også god til at sige prutlyd. Og så er den virkelig strækkelig i det sådan her. Men man siger ikke sådan, klik, det gør det. Jeg synes, der er lidt i til en elevator, der er en nice slim. Nice, det vil jeg lige vil sige. Nice slim. I går aften sagde faktisk min lille søster, der hedder Clara. Jeg har 2 lille søstre, de er tvillinger. Men Clara, hun lå, og så tænkte jeg, hun er 3 år, så sagde hun, oh my god. Ja. Det var det. Men den her er virkelig, virkelig god. Hvis jeg også vil have sådan en, så ønsker jeg den. Undskyld, hvis man kunne lige her. Jeg er ret ligeglad. Jeg er lige stået op. Vores næstfarve, mælken helt orange. Sådan også før puttet. For det meste, der tror jeg nok, at den kommer til at putte igen vores fjernsyn her i december måned. Jeg tror bare, det er juledag. Den 24. hvor det er juleaften. Dem, der ikke holder jul, I skal køre på det her med jul. Eller hvis I gerne vil, så stadigvæk. Den er også god til at sige knæslød det. Så, ja. Hvis I kan høre noget larm i baggrunden, så sætter jeg bare musik i baggrunden. Og det tænker jeg ikke gør, hvis jeg kan høre nogen, der snakker bagved. When you call me señorita, I really could be time to you need you. Go ahead, it's you. It's you. Oh, you know I want to. Jeg skal faktisk